Velkommen til Godmorgen Dompap! I dag skal vi lave noget rigtig Hvad sjovt. skal vi lave nu? Skal jeg bare stå her? Du skal ikke... Du skal afsted. Vi skal først skyde med pil. Undskyld, Mulla. Kæft, det sok. Nå. Og så bagefter skal vi så spørge, hvilke dyr Maria er i dag. Og så skal vi samtidig også sprøjte lidt vand på hende. Og så der sprøjte lidt vand på hende. Ja. Og så da vi har gjort det, så skal det så, at vi skal begynde at se reklamepausen. Og når reklamepausen er slut, så skal vi så i gang med at se et cykelshow. Og når det er slut, så er det bare fis og ballade. Ja. Okay. Hey, styr mand! Gas i bak! Okay, nu skal vi så stå med burpil, så nu vil vi have Victoria til at komme ned. Victoria! Yeah, Victoria! Yeah, Victoria! Kom ned, Victoria! Seriøst, kom ned hurtigt! Prøv du ikke dronningen, ikke også? Kom nu, jeg skynder lige ind. Jeg har rundt i mine hænder. Ja, lad nu være med at fat i mig. Okay, og det næste er den mærkelige, som derfor vi kalder hende Godmorgen Dompap. Vi kalder hende Fru Dompap! Yeah! Yeah! Din hånd, ja! Godt. Victoria, mig og Miss Dompap. Vi skal skyde hvad? Han mener spydkast! Jeg skulle lige bare undskyld. Okay, kom. Hallo. Hello girls, mand! Prøv at cykle på det, mand! Kom! Lad det, mand! Hallo. Nå, Dompap er fyret for evigt! Det kunne sgu da ikke være fedt. Sygkælling. Okay, film med mig, okay? Okay. Godt. Victoria. Der har vi hende den gale. Victoria, kom. Kom her, Victoria. Det er derfor, vi kalder hende Dompap. Hun går aldrig, hvad vi Hvor siger. langt du kan skyde med den her. Okay? Hold her. Tag den bare, så kaster du den græs, mand. Den vej. Vi begynder om 3, 2, 1. Nu! Hun er kastet. Det var 1,5 meter! Og det er præcis lige så langt kæppen er. Okay, så er det Marias. Nej, Miss Dompaps tur. Miss Dompap! Ja, hun er dum i hovedet. Hvordan kan du kaste? Det var... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 millimeter. Kvadratcentimeter. Simple moves. Vi siger kvadratcentimeter. Så er det min tur. Okay. Okay, Maria, du kan... Watch out for helvede, han kaster et spyd! Hej! Haha! Haha! Jeg er færdig til at skyde 5 meter. Haha! Kom nu. Det skal bedst bare lidt fremad. 3. Din inspiration er, hun har nakket din computer. Hvor er min computer? Det er ikke meningen, man skal kaste på en med på. Nej, undskyld. Fuck, hun er syg! Og hvem er Nå, det var så... Dompap syg. Nu er det så tid til, at vi skal spørge, hvilke dyr Fru Dompap. Hvad Fru Dompap er i dag. Fru Dompap. Ja, fru sindssyg, som jeg kan lide at kalde hende. Fru Dompap. Fru Gejl i skralden. Jeg er efter dig. Fru Dompap. Hvad for en fucking dyr er du i dag? Du skal ikke bande i vores video. Ja, Undskyld. Vi censurerer det, når filmen er færdig. Okay. Prøv at sige en lyd, så skal vi prøve at gætte, hvad for dyr du er i dag. Du er Maria dyr. Miau. En flodhest. En kat. Min ryg. En giraf. Jeg har det! En elefant. En elefant, det passer med vægten. Prøv at se alt det bliver. Jeg prøver at se her. Prøv at se her. Lige der. Nå, er du en kat? Er du en kat? ja.
Godt. Det var det. Så er det næste opgave, hvor vi kommer til cykelløbet. Og det næste, der kommer, er bare sådan noget tilfældigt pis, vi laver. Ja. Okay, kom så. Maria, hun starter, og hun skal køre herfra. Kom så, Maria. Følg med. Over til runderen. Og vend om i. Hvor var det, hun sagde? Hun Her for stregen. herfra. Lige der. Til over til runderen. Lige derhen. Og så tilbage igen. Og så tæller vi, hvor hurtigt cirka går. Nej, du må ikke begynde nu. Prøv at komme her, dum pap, ikke også? Du fatter ikke en meter. Du fatter ikke en meter, for du har aldrig ringet til Peter. Okay. Der har jeg heller ikke mere. Jeg fatter en meter. Du kommer herover. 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 Vi begynder om 3, 2, 1. Nu! Go, dum pap. Lad være, 1, Thomas. 2, 3, 4. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64 sekunder. Min tur. Det var Miss Dumpap. Okay, Og så er det. Nej, hold op. Gå væk. Så er det om 3, 2, 1, go! Fjern dig. Du skal ikke... 1, 2, 3. Nej, jeg prøver det er mig, der tæller. Thomas. 1, 2... 1, 2, 3, 4, 5... Du er sygt dum, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sekunder. Det er en ny verdensrekord, og det er også den eneste. Yeah! Du må finde ham, yeah! Hvor er han? Nej, du er styret, mand! Du har gjort det på 1 sekund, 1. Yeah! Ja, det er min med 11. Go die! Go die! Du er hurtigere end hende, den langsomme ged. Hende, der går sådan... Og så nu skal vi til noget helt andet og se, hvordan hun reagerer. Det er... Nå ja. Og jeg filmer imens pigerne. Jeg er i pigetid. Nu er det Maria-tid med Maria. Ja, Maria-tid. Okay. I skralden, hun er syg. Hun er okay. I skralden, hun er syg. Hun er syg. Miss Dumpap! Det var vand. Miss Dumpap! Miss Dumpap, hvordan var det at få så meget vand i hovedet? Nej, du fik vand i hovedet. Ja. Den er der! Prøv at se, hun er syg. Hun tror, den er foran hende, og sådan der. Hun er syg. Nå, okay. Det var så dagens program. I godmorgen, dum. Nej, vi skal også have tilfældighed. Jo, vi skal dreje tilfældighedshjulet. Ja, okay. Det er... Her er tilfældighedshjulet. Tilfældigheden. Man får lov til at bestemme dig en dag. Maria, Victoria eller mig. Nej, det må ikke komme for jer. Det blev mig! Thomas bestemmer, hvad tilfældigheden skal være i dag. Yay! Thomas findes. Den cykel skal stå lige der ved en sekund. Og jeg bestemmer, at vi skal slås. Yeah, hvem vil du slås med? Hold, jeg skal lige snakke med dig. Godt, kom her. Okay. Klar, 3, 2, 1. Han bliver det fint af en lille pige på 8 år, yeah! Hun har ikke nogen sko på! Hun er bare syg. Thomas! Læn dig bagover, mand! Så vil du.